Thank you.
Ikke, nej. Det. Ja, det gør det for. Kig på mig igen, så kan du se dem øjne. Undskyld. Ja, så kom jeg også ind. Han er bare om ikke imellem på siden alt for længe. Ja, du kan godt se på det, men det kan jo hende. Nej, nemlig. Prøv ind. Ja, det er sådan, at jeg vil have. Så se på siden, kan det være. Okay. Hjemme ikke så. Jeg er nu glad for, at min kat ikke larmer så meget. Jeg tror så lidt, det er et biprodukt af, at han havde først en ejer, der havde for mange børn og for mange dyr. Jeg tror ikke, han fik nok opmærksomhed. Det er noget, de beholder fra de killinger af, at de kan manipulere mennesker. Men hvis det bliver ignoreret, så holder de op. Så der var også en stor kæve, der blev ignoreret, og så er der også der farvet ham. Den dejlige pilegren. Og lige slæbte den hele vejen om på den anden fod. Det er sikkert.